Hvor kom ham derfra egentlig? Ej, jeg missede. Vil du ikke lige fikse mit dæk? Jo, det skal jeg. Ja, tak for det, tak for det. Jeg ved nemlig, du er mekaniker og sådan noget. Nu skal jeg lige din motorcykel. Godmorgen. Nej, jeg hedder godmorgen. Kan du sige godmorgen? Tak for det, det var bedre. Hvad? Var der lige en staff, der tog min case og skred igen? Ej, det er ikke okay. Nu går jeg ræddende. Hallo, er det her ikke ulovligt, gutter? Er det ikke ulovligt sådan noget? Lad være med at sidde og fucking, altså, tage dig sammen. Hvem er det? Jeg lige kommer lukket. Det er Jeg går over igen, det er ikke sjovt. Altså, det er farligt at skyde med pistoler, gutter. I skal passe på, det er farligt. Nej. Hallo? Ja, hallo. Okay, det var ikke dig. Nej, det var det ikke. Så du går bare videre, man. Hey, forkert side, man! Altså, du er på den forkerte side, din idiot. Er du dum, eller hvad, så? Ja, og når det kommer til dig, så får du bare ban, hører du mig? 6, du får bare ban, hører du mig? Han skød på mig, jeg skød tilbage på. Hallo, hvorfor er det no, Knud? Ja, han skal bare ban. Kom, vi bander ham. Det gør også noget, mand. Du får bare ban nu. Det gør også. Ja, det gør også sådan noget. Det vil jeg skal selv. Du var for to din kælling. Yes, han fik vand. Jeg er så god. What the fuck? Hvad laver den der? Person med ham? Ah, fuck, jeg troede du var væk. Ups. Jeg skal, ja, god dag og sådan noget. Ja, okay, så ja, sorry, yes, ja, sorry, ja. Ja, jeg troede det var hendes, rolig nu. Ja. One. Hey! Altså, du har lige punkteret mit dæk. Kan du lige fikse den igen? Ja, det skal jeg nok. Tak. Du kunne bare have sagt, at du ikke vil have, at jeg skal sige... Andre. Tak for det. Okay, sorry. Au, for helvede, sorry. Ja. Hvorfor kører du så langsomt? Ej, det var rent faktisk din fejl. Det var ingen af mig. Ej, jeg missede. Ja, jeg fik det. Ja, tak. Hvad så? Det man er sej hen mod. Ja, okay, sorry, jeg går bare nu. Vi ses. Ikke lige, han havde en AK lige før. Du kan ikke bare have sådan politi skudsikker vest på, og så sådan 3 forskellige bandekæder på. Det er ikke okay. Du burde altså skamme dig. Ved du godt det? Hvad siger du? Du burde altså skamme dig. Ja, okay, sorry. Ja, okay, jeg skal også hjem til min mor. Ja, du har ikke noget dæk med, ja? Hvad så? Nu har du ikke noget dæk? Hvad så? Nu har du ikke noget dæk? Ja, okay, så... Ej, det er jo ikke sjovt. Du kan jo godt fikse det kan jeg jo ikke. Drenge, må jeg gerne være med? Han skød mit dæk, bro. Du kan ikke lige fikse det for mig. Du ikke lige fikse mit dæk? Jo, det skal jeg. Ja, tak for det. Jeg ved nemlig, du er mekaniker og sådan noget. Nu skal jeg lige din motorcykel. Jeg er glad for, den her drejer helvedes til, og fucking lorteserveren skal blive ved med lag. Altså, det er ikke engang min computer, det er kraften den her lorteserver. Ej, okay, det er tavligt, det der. Det må du sgu undskylde. Jamen, det er okay og sådan noget. Ej, undskyld. Det er okay. Det er ikke, fordi jeg sidder og lægger og har 2 FPS. Skal jeg fikse den? Det må du få skærmen. Ja, okay. Forkerte knap. Hvad?
Nej, hvor lækker meget den her server. Holy staff abuse egentlig, nu vil jeg tænke over det. Hallo? Ja, Hallo? godmorgen. Ja, kom. Kom her, bro. Hvorfor? Ja, det er jo en fucking green zone. Jeg er bare rolig, jeg har dig. Så laver du om krop, det vil være, mand. Det er stinker toffeldansker. Bro. Jeg tror, han er admin. Det kan sgu da rende mig. Han var også sammen med ham der. Din bil er grim, mand. Din bil er Ja, grim. din bil er grim og helvedes til. Ja, mand. Hører du mig? Skal du have nogle patroner i år? Jeg tror, man blev bange for dig. Er du Undskyld mig, Vargos ikke lukket? Mig? Nej, ham der. Vargos er altså lukket, du må lige fikse det der i brummen. Det er de så ikke, nej. Det er det altså. Fikse det der i. Jeg vil faktisk gerne væk. Jeg melder mig som gidsel. Jeg melder mig som gidsel. Nej, jo, jeg melder mig som gidsel. Jeg melder mig som gidsel. Yes. Hvad hedder du? Jeg hedder Omar. Jeg kan ikke se jer. Åbn øjnene. Jeg skrev. Det er free passage, det er det eneste. Holy voice quick. Ja, hvem er ham her? Jeg er gidsel. Nej, ikke dig. No. Ham her. Han er også gidsel. Okay. Ja, så de har 2 krav. Okay, I vil ikke bruge det andet krav også? Altså, I har 2 krav jo. Ja, du har 2 gidsler, ikke også? Jeg sørger for, at jeg specielt ikke står og sigter af hovedet på os, eller hvad? Hallo. Vi skal have free passage, og ikke noget ting i bilerne. Altså, tracker... Din store idiot, det er fri passage. Nej, tracker går ikke ondt. Jo, det gør. Jo, det gør. Fri passage betyder, at de må køre frivilligt, hvor der ikke skal være spikes eller noget, der forhindrer dem i at... Nej, det gør Jo, det gør jo. Hold nu de kæft. Altså... Du ved ikke en skid. Hold nu de kæft. Jo, jeg gør jo så. Okay, vil du holde din kæft, man? Jeg fucking taber din. Jamen, så gør det. Er det politiet og en bandit samarbejde lige nu? Ja, det er det. Okay. Fuck, jeg savner den her by, altså. Færdig. Det var fucking ironisk. Jeg hjælper! Kom, jeg hjælper! Kyst! Hvor er han henne? Sort Lamborghini. Oh. Bliver jeg lige lootet nu? Ja, man, de skal ikke fuck med os, man. Tilbage. Jeg starter med de seje først. Sådan. Ej, for helvede, du gik ind foran, jo. Det var da... Nå, nogen der giver mig CPR. Han gik ind foran. Jeg kommer ind til jer nu, Hamudi, okay? Hvorfor? Jeg kommer ind til jer nu. Nå, jeg smutter altså, det var kedeligt. Jeg siger bare ja, altså det var kaos, altså. Det siger jeg fandme ikke noget. Hold du kæft. Det var fandme lidt pinligt, altså. Jeg gik heller ikke efter at ramme den. Du gjorde. Du vil lige ved at ramme mig. Du rammer mere mig end ham, kan jeg fortælle dig. Men jeg gik efter. Hvad fandt du? Så, jeg vandt, mand. Jeg vandt. Vent. Ja, så ja, okay. Ej, det er ikke færdigt, der. Jamen, ikke fuck med mig. Jeg er død, ikke? Morgen. Jeg er død, ikke, din lille hund? Hvor kom ham derfra egentlig? Fuck, de er efter mig. GG. Hey, er du ny på serveren og har en pistol? Det må vi ikke, din lille moddersvin. Ja, det er okay med dig, mand. Fuck, jeg er køgt. Jeg hopper ind i din. Jeg hopper lige herinde. Ja, okay, ja, nice. Ja, så kører vi. Ja, nice. Så hvad er hans problem? Jeg elsker politiet, at lige ved siden af os har oplevet det hele, gør ikke en skid. Det er sådan en elev. Han fatter ikke en skid. Nå. Hvad er det folk laver? Hvad laver du? Ja, hvad laver du? Skal du bare bande, eller hvad? Ja, okay, jeg er døde igen.
mig, din hund! Han skyder på, mand. Jeg så Ja, mig, fordi din du hund. skyder os, din fucking taber, mand. Skulle jeg have stoppet at skyde, mand? Fuck. Nå, så nu sætter du så Skal vi staff lade abuser, hva'? Nej, jeg skulle bare lige væk, mand. Vi kan ikke Når han er ikke engang staff abuser, han er modder. Ah, okay, fair nok. Nej, jeg er faktisk stoppet. Nå, ja, du er staff, helt klart. Hvad? Ja, helt klart, du er staff. Ja. Skal jeg også lige vise dig, hvordan man giver folk vand? Jamen, du giver ham bare vand, kom. Nej, men jeg gider give mig det, men du... Nej, men det tænker jeg nok, du ikke kan, fordi du ikke er staff, bro. Okay, så jeg må gerne så sige... Ja, du må gerne bande mig, kom. Hvilken ID er du? 15, 6, nej, 51, 26. 51, 26. Yes, kom, gør det. Fucking little pay to win guy, holy shit. Kan du? Håber det den gang, fordi så kan jeg drille ham med, at han har brugt hans mor og fars kreditkort. Får han penge på det? Oh shit. Vi ses, ven. Vi ses.